til en familiesammenkomst. Jeg husker ikke længere den direkte handling. Det kan også være lige meget. Men jeg var kort forinden kommet hjem fra en 10 måneders udmøntning. Jeg havde taget min ældste søn Bjarke med mig, og vi sad i toget fra Lunderskov til Vojens. Vi sidder i en kupé, hvor der kun sidder en enkelt passager, en herre. Bjarke og jeg, vi sidder og taler og pjatter sammen, som man gør en far og søn, der ikke har haft mulighed for at snakke sammen ret længe. Og så på et tidspunkt, så går det op for mig, at vores medpassager, han følger endnu meget interesseret med i den samtale, jeg har med Bjarke. Jeg ignorerer ham. Men han er meget vedholdende. Og til sidst, så bliver jeg så irriteret over det, jeg kalder utidig indblanding. At jeg vender mig imod ham og nedstiger ham. Det er det, vi på Fanø kalder Eriksen-blikket. Det virker. Vores medpassager virker lidt frustreret, lidt forvirret, og siger med en stille desperation i stemmen, jamen vi kender da hinanden. Så siger jeg sådan lidt overlegen, hvem er du da? Ja, det er din bror Henrik. Vi fulgte sig resten af vejen, og vi havde rent faktisk nogle hyggelige timer sammen. Det her så. Ja, Henrik. Vi har kendt hinanden i mange år. Og de her 3 små erindringer, de er, som jeg lige hiver frem fra hukommelsen, de er naturligvis ikke repræsentative for vores forhold igennem mere end en halv århundrede. Der er dog den sandhed i det, at vi 4 brødre aldrig har været gode til at dyrke hinanden. Vi har altid været der, og vi har brug for hinanden. Og derfor må jeg trods alt konkludere, at påstanden om de tætte familiebånd et eller andet sted trods alt. Et lille PS. For 17 år siden, der sendte du fødselsdagshilsen til Svend Åge, vores storebror, da han blev 50. Du fandt anledning til at trøste ham. Fordi man i den alder ikke har så mange at tale med og være fælles med omkring nogle ting. Den situation synes vi, Else, Svend Åge, Lone og jeg, ikke at du skal komme i. Derfor har vi sørget for at skabe de rigtige rammer, for at du kan opleve fortsat fællesskab med ligesindede. Det er et stærkt fællesskab, og der er mange praktiske fordele forbundet med fællesskabet. Det er så som tilskud til gebis og rockbænd og den slags praktiske ting. Kære Henrik, du er fra med i dag blevet medlem af ældresagen. Undskyld, Jørgen. Medlemskab og praktiske fordele omfatter selvfølgelig også Jonna. Hun er nemlig samtidig indmeldt som støttemedlem. Og I skal selvfølgelig have et synligt bevis på det. Så her er en lille kuvert med et medlemskort. Vi har fået det med post. Har I fået det? Det var da sygt. Og jeg har beskyldt Jørgen for det. Det var ham, der havde lavet det. Nå, ja, jeg ved ikke, om det kan være. Ja. Nej, så. Jeg kunne have skilt Jørgen og Morten ud fra, det var dem, der havde sendt os til.
Henrik, han er rigtig flot, så. Hvad siger du? Ja, Henrik, han er rigtig flot, så. Henrik? Nå. Jeg skulle til at holde tale, så jeg der stod og talte til en tom stol. Christina og Sille og jeg, vi vil gerne benytte lejligheden til at takke dig for den omsorg, du har vist os i alle henseender gennem alle årene. Jeg kom sådan til at tænke på, dengang vi lå på hospitalet som små. Lidt højere end det. Vi var ikke særlig gamle, og vi var indlagt indtil flere gange. Og der kom Henry altid og besøgte os. Meget flittigt endda. Og jeg kan huske, at han havde altid små poser med vingummibamser med til os. Det var vi jo rigtig glade for. Det betød rigtig meget for os, men at du så ynkede os så meget og trøstede os så meget, at vi kom til at bræle i vilde sky, det er så en anden sag. Jeg tror nok umiddelbart, at du var den, der havde det aller sværest ved, at vi lå der. Der var jo sådan en tid, hvor du arbejdede i København, og der var du så afsted på alle hverdage, og vi savnede dig selvfølgelig, men det, der var skønt, det var, at du kom hjem i weekenden, så tog hele familien afsted og hentede dig i lufthavnen i Aalborg. Og så kom du så spacerende der lidt hvid i hovedet, fordi du ikke var særlig begejstret for at flyve. Og du kom sammen med de andre jobbier med slips og det hele. Men det, der var meget sjovt, det var, at du havde Irma-poser i hænderne, i stedet for en mappe. Og i den, der havde du Irma-mælk, som du holder så meget af. Det havde du taget med fra København til Jylland. Og så havde du også dine elskede mavesko med. Og så havde du så også knas til os unger og bøger. Og det så vi jo virkelig frem til. Så det var jo dejligt. Ja, Henrik, det har altid været sådan, at når der var noget os tøser, vi gerne ville, som lå lidt på grænsen til, hvad vi måtte have lov til, så har vi altid gået til dig. Fordi så vidste vi, at så skulle vi nok få lov. Du kunne simpelthen ikke stå for dine døtres bedende øjne. Til gengæld, så har også piger altid forsvaret dig. Hver eneste gang, der har været en eller anden uoverensstemmelse eller diskussion mellem dig og Jonna. Vi har altid taget dit parti, så det har været en eller anden alliance, vi har indgået. Den har nok været temmelig irriterende for Jonna, men det har vi ikke tænkt så meget over. Henrik, dengang du var dreng, der havde du mere eller mindre en drengebande, men nu har du fået en vældig flok tøser i alle aldre og holde styr på, og jeg vil nok sige, at det kræver nok sin mand. Det må jeg sige. Sille og Christina og jeg, og der er også Morten, vi vil gerne sige dig tak for, at du altid har været så bumstærk og utrolig pålidelig, og du har altid givet dig selv 100% for familien. Bedre far og menneske kan umuligt eksistere nogen steder. Det tror jeg ikke på. Så det vil vi gerne sige dig tak for. Og så vil vi også lige sige en sidste tak, fordi vi altid har fået lov til at bruge dig som påklædningsdukke. Din hidtil største succes, det må have været dengang, du var hollandsk bondepige. Det var virkelig noget, der klædte dig. Og jeg vil så sige, siden du nu er blevet meldt ind i ældresagen, så har jeg en lille ting, som jeg synes vil klæde dig rigtig godt. Hvor vi er omkring det der med påklædning. Jeg vil se, om jeg kan finde det. Et hårnet. Og det synes jeg, at du skal have på i dagens rejse os og sige skål til vores far. Kom, Christina. Henry længe leve. Hurra! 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 Og så lange. Hurra!
skal leve, han skal leve, han skal leve højt, hurra. Hurra, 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 hurra. Han skal leve, han skal leve, han skal leve højt, hurra. Skål. Tak, Hans-Mette. Skål alle sammen. Men det klæder dig. Ja, Hvor er så søg og se. Nu er rockeren på plads. Han plejede at udtrykke sig på den måde, når jeg har hørt den tidligere taler, og Poul selvfølgelig også har rejst op, så plejede han at føre til. Nu er jeg kommet op, så jeg godt have lov til at blive stående. Ja. Det var for en lang årrække tilbage ved et vælgermøde. Jeg var en og kandidat, men det har klaret sig mindre godt. Og så rejser han sig, så sagde han, tror jeg, at jeg er fuldkommen idiot. Så rejste I.C. Christensen sig stille op, og så han, nej, ingen er fuldkommen. Og han er heller ikke fuldkommen. Nå, det må jo godt ved den her lejlighed prøve at sige et par ord til Henry. Om at klare opgaven, det er så det. Men kære Henry, vi sagde tak for, at vi må være med her på din store dagtog. Og det har vi glædet os med til. Det er blevet så, at hvis der er en udtalelse om en menneske, så skal han have kendt det menneskes barndom og ungdom. Og det kan vi jo helt sige ja til. Men vi kan dog sige, at vi har kendt Henry i en ret lang årrække. Og de mener, vi har om det siger vi tak for. Når man møder Henry, så har man følelsen af, at man møder et tilfreds menneske. Og tilfredshed, det er jo livets lyse lykkekrans. Du har også haft den lykke, Henry, at dokumentere bog i en af Danmarks smukkeste egne. Du har altid kunnet nytte, når naturen folder sig ud i al sin pragt. Og vi sagde dig tak, og vi ønsker dig alt godt i tiden fremover, og sol og lys over din fremtid og over jeres fremtid. Tillykke med dagen. Tak skal du have. Vi rejser os og giver Henry en hurra. Så skal vi også stå, Christine. Henry, han vil ikke leve. Hurra! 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 Så er det lange. Hurra! Og så er det korte. Ja, tillykke, Henry. Tillykke, Henry. Der lå et brev oven på det alt sammen. Det der. Kommer her i dag, og hvem kommer her i dag? Og hvem kommer her i dag? Siger fødselam. Det er Bare Sverige, mens siger gæsterne her så fromme. Men altså, mens siger gæsterne her så fromme. I vil jo løse dig på den lange vej. Holde her med dig. Siger gæsterne her så fromme. Når man skidt, så sæt jer ned.
skidt, så sæt jer ned. Når man skidt, så sæt jer ned, siger fødselsdagen. Nu skal det her, siger gæsterne her så fromme. I fødselsdag jo fejrer skært, siger gæsterne her så fromme. Giv nu nok en lille tår, en mad I sigter losse for. Den har troet på det går, siger gæsterne her så fromme. Men I har vel gaver med, men I har vel gaver med, men I har vel gaver med, siger fødselsdagen. Ja, snak goddag med maden, siger gæsterne her så fromme. For de har fine bakker med, siger gæsterne her så fromme. Og kan du ikke bruge dem, så tager du gerne med og hjem. Det er ikke et stort problem, siger gæsterne her så fromme. Men I går vel snart igen, Men I går vel snart igen, men I går vel snart igen, siger fødselsdagen. Nu gør vi ikke leg, siger gæsterne her så fromme. Vi kunne du lige tænke leg, siger gæsterne her så fromme. Men nu vi sætter os derned, så ind på sige til, vi hjælper bare ikke skyld, siger gæsterne her så fromme. Kære Henry, det var en præstation uden lige. Jeg vidste, jeg kunne stole på dig. Mine damer og herrer, skal vi rejse os og Henry, han længe leve. Hurra! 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 Så er det lange. Hurra! Han kan vi lide, ja, han kan vi lide, ja, han kan vi lide, han skal ikke være så ramme, vi er med det samme. Skål. Skål. Winterbotterne. Yes. Spiste middag sammen på den stedlige kro, og jeg ved ikke, om du så har sagt et eller andet til John om, at du havde snakket meget med mig. For lige pludselig, så arriverede konen. Hun skulle se, hvad jeg var for en. Og jeg kan godt sige dig, John, nu er der blevet sagt så meget om Henrik, men efter den tid har jeg altid godt kunne lide dig. Du var sgu så kontant. Du skulle lige have at vide, hvad det var, det drejede sig om. Og det har jeg godt kunne lide. Og vi har siden, Jonna, kunne grine sammen og kunne være rasende sammen. Og det er en god ting. Når jeg så ser på min kære ven Henrik, så har dine børn sagt, at du er usvigelig. Og det kan jeg tale med om. Du er virkelig usvigelig. Jeg ved, at P og T ikke har behandlet dig godt. De har rent ud sagt røvrendt dig mange gange. Og hvad har du gjort? Du tog konsekvenserne, da det blev for meget. Du sagde, I kan rent ud sagt regne mig. Det her, det vil jeg ikke. Det beundrer jeg dig så uendeligt meget for. Du har på intet tidspunkt svigtet dine idealer. De har altid været for dig det vigtigste. Og hvis jeg skal sige her, at jeg har kendt mange kolleger, men jeg har aldrig kendt en som dig, Henrik. Du har virkelig vist, at her står skabet, og her står jeg, og så take it or leave it. Og det er sagt, som sagt før, jeg beundrer dig meget for det. Og
Skål, Henrik. Så hvis jeg må have lov til at slutte til min kone, og så sige til Jonna, en god gammel drikkevise i det her land, den lyder sådan her. En skål for den mø i blodfærdige vor. Skål for den gamle matron. Skål for den tøs, som Gud er må forstå. Skål for den ærbare kone. Tag dit glas, min ven, tag dit glas, min ven. Drik din pige, skål, vær munters ven. Se, hun smiler til det fulde bæger ind. Se, hun smiler til det fulde bæger ind. Har jeg mærket en dejlig varme i jeres hjem? Man kærer sig virkelig om hinanden. Snakken går godt, og det er bestemt ikke kedeligt at være deltager ved middagsbordet. Måske er Jonna mere talende end du er, men alligevel oplever jeg, at I nærer en dyb respekt for hinanden, og det føler jeg i hvert fald er en meget, meget afgørende forudsætning mellem mand og kone, og det gør I virkelig, efter min mening. Sille og Belle har naturligvis en central plads i familien. Det er tydeligt, at I føler en ægte kærlighed til dem, og selvom I bestemt ikke har valgt den lette løsning i forhold til dem, er det oplagt, at de også giver jer en masse glæder. Sille har en dejlig charme og en meget stor charme, mens Christine også på sin mere stille måde viser, om hun har det godt. Det er dejligt at se, at I trives som en familie. Jeg har lært jer at kende gennem Anne-Mette. Det er tydeligt, at også Anne-Mette sætter stor pris på sit hjem i Rold, og på jer som forældre og på sine søskende. Anne-Mette har haft det privilegium, og som hun også sagde så flot til dig, at hun kunne ikke forestille sig en bedre far end dig. Anne-Mette har haft et hjem, som jeg forstår det, med opbakning, forståelse og kærlighed, og det er en god følgesvend at have i livet, I har givet hende der. Selv synes jeg, det har været meget hyggeligt de få gange, vi har været på tomandshånd Henrik. Vi har haft et par bilture sammen. Du har en behagelig facon, stille og roligt får du sagt tingene, men man er ikke i tvivl om, hvad du mener, når du har sagt dem, men du har en behagelig måde at fremføre dine meninger på. Du har samtidig vist, som Morten var inde på, et stort engagement med dine studier, og du får nogle flotte karakterer, som vidner om, at du er et både viden og intelligent menneske. Du var lidt inde på, om det afhænger af Anne-Mette, om vi ville ses i fremtiden, og det har du måske delvis ret i, men i hvert fald må vi så håbe, at hun forbarmer sig over mig og omvendt. Så for jeg vil i hvert fald gerne, at vi kan have nogle rare timer sammen også i den kommende tid, og får vi ikke det, så har jeg i hvert fald været meget glad for. Jeg synes, I er en rigtig fin familie, og jeg vil gerne sige skål og tillykke. Skal vi klappe for Janne, ikke også? Sig tak. Noe sagt noe med meg, men jeg vil gjerne takke for det at Jan og jeg kunne komme her i aften. Gratulerer med dagen, og bare si til Henry at du kan tiden nå fremover, den er herlig. Du kan komme i full diskusjon med Jonna, og så 5 minutter, ja, hva skal vi nå lave, Jonna? Så det at det hele jevner seg meget deilig ut. Og jeg gjerne takke enda en gang for at det finnes lov å komme, og ha en fortsatt lykkelig dag. Det er rigtigt. Det var onkel Tara eller moster Jonna, ikke også? Det er min moster og onkel. Ja, ikke? Ligesom Henry og jeg er din onkel og tante, ikke? Ja. Ja, fra Midtholdt, det selv, I ved. Jeg har jo nærmere dernede i mange år. Det er det, der er klus. Og Henry, han har sådan set kun en til. Men den er jeg glad for. Fordi jeg så at Jonna så tit, fordi hver gang der er noget teknisk lille, eller så er det Claus, ja, så ved hun da hvor hun går an. Så går den helt ud. Ja, kan du lige ordentligt røre derude, fordi
Det sidder godt nok nede i jorden. Nu har jeg taget op. Så siger de, hvor sådan er langt over. Så sagde jeg, hvor er han? Han er en anden, så. Og så skal vi lige tage ham med skruestikken, og så tage ham ud. Og det gjorde vi. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg sagde tak for det, og alle de ord, vi har kendt hinanden. Og tillykke med dagen. Tak skal du have. Den anden dag, eller hvad det er. Det plejer i dag. Det er først plejer det formelt. Tak. Tak skal du have. Nej, jeg skal tage vej op, og du kan sætte dig igen. Du kan godt sætte dig igen. Ja, så får jeg lige lunch til at Er det rigtigt? Ja, vi zoomer lige ind. Hvad er det? Det er kun rød sodavand? Nej, det var meget kedeligt. Du er 8 klar. Nej, nok ikke, men det er hjulpet. Der er ikke noget. Nej. Det er flot, Henrik. Ja. Er det dejligt? Er det frisk? Har du fået lavet madvanerne sådan helt? Eller kan Jeg du spiser kun pasta. Ja, det er en lang periode, der fik jeg ikke anden pasta, nej. Nej, Kæmpe store skove. Enorme træer. Fordi hvis de skulle have det store noget bygget til kønnere, så skulle de jo have det i et større areal. Det er meget mere grund. Superliga-fodbold, det er det er noget andet Dronningborg. Og det er også noget andet. De var deroppe i Danmarks serie, var det? Eller Jyllands serie? Det er sikkert en Rold United, jeg tror ikke. FC Rold. Og der siger jamen, der er ingen klub i det. De har godt nok en fodboldbane, men den bliver brugt af Arden, så Arden de spiller i serie 1. Skal du ind og se fodboldkamp? Ja, det starter klokken 2:30. Nå. Jeg så de der gutter, de er taget ind og øver sig, så de slår dem i aften helt sikkert. Ja, vel, Morten. Jo, OB, de går først i gang over midten. Så noget må du ikke sige. Så noget må du ikke sige, Kurt. Hans nerve kan ikke tage det. Men du skal måske med ud og fejre festen i aften, så. Nej, det tror jeg ikke. Fordi jeg tror, at i Aalborg, der bliver det vist Ja, der bliver det ligesom dengang, at man vandt Europamesterskabet. Ja, det bliver noget lige. Ja, jeg var med, da de som Brøndby og FCK og hvad det er. Er det? Nå, de har også de der, som bare skal lave ballade. Ja, det er noget kedeligt med. Ja.
Farvel, Signe. Farvel. Farvel. Farvel, Morten. Farvel. Kan du have det godt? Jeg håber ikke, det går så længe igen, inden vi ses. Nej. God fornøjelse i eftermiddag. Farvel, Simon. Jeg ved ikke, om jeg skal ønske, at du får en god Farvel. Farvel, Simons mor. Jeg har glemt, hvad du hedder. Farvel, ven. Og tak for din invitation. Det var rigtig dejligt. Vi ses inden alt for længe. Der skal ske et eller andet. Ja, ikke også, at vi finder på noget. Jamen, gør vi lige morgen. Vel, for hver morgen. Bare vent og se, det gør vi, Morten. Farvel, Vibe. Og farvel, Lille. Det var hyggeligt at se. Jeg har været sammen med jer. Og helt Karl. Ja, det var godt. Vel, Tanja, det var hyggeligt at se dig igen. Vel, Simon, kan du have det godt? Hvad har du fået i posen? Ja, det blev udvendigt. Det blev heldigt. Han kommer Nu skal jeg se. Hvad fanden er det? Kurt, du må ikke bande på filmen. Ja, og du er med på filmen nu. Jeg skal nok lade være med at bande. Nej, jeg er fandme ikke. Det er kun på film. Det er rene til. Ja, ikke godt. Det er nok meget godt. Ja, Søren, ja. Ja, det er for Søren. Det gør jeg, når I kører. Det kan jeg godt sige. Nej, det er ikke nummer 5. Jeg kan jo godt tænke mig, at der er 7 på grund af Premier League. Vi tager den svære. Det er også noget, de sælger nogle kort i Polen, som er sådan... Hun gik i sanden, det mange 4 år. Det er sådan automatisk. Kryds og tværs op. Ja, vi er også. Ja. Det er jo noget, man giver en kode hver uge eller sådan noget. Ja, vi kun svære. Så sidder man midt i en Det er noget med et træ. Du har sådan en styrebar. Ja, skal du komme her? Skal vi kigge på bare? Jeg tænker, du Skal du også have at se Kubai? Ja, jeg skal nok. Henry, nu skal du komme hen. Nu skal vi sende Jytte og Kurt ordentligt afsted. Åh, Kubai! Så løber banden ind under bilen. Der kommer buller. Buller han over til lige. Så bitmarkedet er bitmarkedet. Og det, der kan man jo vælge. Der kommer sådan pay per... Du kan choose lidt. Ja, jeg kan choose. Og der hedder det pay per view, ikke? Så hvad hedder det? Kom ind. Man betaler for at kigge, eller hvad det hedder, ikke? Og så kan man jo bestille en film, ikke? Og nej, kan du ikke booke? jo, man booker en film, ikke? Så betaler man kun for det, man booker. Man betaler kun for det, man ser. Nå, det er der watcher lidt der. Ja, det er watcher. Er der i det hele taget film i? Nej. Det er bare for at genere jer, jeg gør det. Er der ikke til at lyse sådan en rød lampe? Jeg sad også lige og kiggede efter en rød lampe, den var ikke rigtig i gang. Jamen, den er i gang. Det kan jeg se herinde i. Nå, Kette. Er det ved at være? Jeg sidder lige og kigger der. Nej, vi er Du har sagt i fjernsynet i går, at man ikke må samle sten op på det stranden. må man ikke på stranden. Det er bare Danmark i en nødskal. Altså, ved du hvad, vi må godt, fordi vi skulle i gang med sand, der sagde nede i kommunen. Nå, det gjorde det. Det var godt.
kommunen også selv til deres børnehave. Hvad var det for noget? Det er jo ellers EU-standardiseret nu. Sandkassesand. Men ikke bare... Nej, ikke i børnehaven. Nej, jeg tror, vi skal køre til Æbletop. Her kan du lige trække. Jeg kan også lige komme der. Nej, men jo, der kommer der. Fordi jeg tror, vi skal køre til Æbletop. Så der går ikke nogen klokken 14 derovre. Men hvis I kører til Æbletop, så er sejltiden også kortere. Den er et kvarter kortere. Ja. Men det tager 1,5 timer at køre til Æbletop. Jo, altså ja, en time. Morten, kan du nu sige noget sjovt? Jeg skal ikke grine, eller hvad? Men altså... Ja. Say cheese, whisky! Johnny Walker. Det er jo den samme Ja, for eksempel. den er pragtfuld. Pragtfuld. Udover Djursland. Rigtig flot. Så kan I jo køre nedenom, hvad det hedder. Dernede, hvor I bor. Området. I kan køre dernede. Gjorde du? Så piger, nu er I med på film. Tænk, hvis I kommer i fjernsynet. Ja, og der ligger en. Ja, den ligger lige nede. Ja, det er jo fordi, det stod, jeg havde vasket over, så stod det ud, så prøvede jeg så noget nyt gelé. Så blev det da meget værre, ikke? Jo, nej, for så kom det ned, men så mærkede jeg bagefter, at da det var udtørret, så var det sådan helt stift. Det var det var sådan, ja, nej, men det er ikke brylcreme, altså det er sådan noget, ja, det er Velaflex, eller for forhold til at... Jamen også børnemænd, de skal da have lavet af de der Ja, skitter. ja, ja. Jo, ja. Kan I huske Preben Mar? Ja, men de reklamer og det her. Jeg var også på Men det der fedtede jeg plejer ikke at få sådan noget i, vel? Men så synes hun, det skal lige sådan noget i det. Det skal lige sidde, ikke? Men det er altså, det knækker simpelthen. Ja. Det er simpelthen så stille. Ja, det kan også mærke, at det er så virkelig. Pindsvin. Simon han sagde også pindsvin. Ja, men altså, hvis og også da I havde sådan noget. Har du også sådan noget i? Jeg har skum og lang og alt Nå, så falder det sådan. Ja, ja. Ja, men altså, ja, men man kan jo ikke se det, og hvis man kan vende sig til det, så kan man jo godt. Det er rigtigt. Jeg synes, det er mærkeligt, når det er. Ja, det kan man også. Mit hår jo. Det er en ordentlig parabol, han har den gamle. Ja, der er 2 hoveder på det. Ja, det er både til 1 grad vest og så Astra. Ja. Jeg kan sagtens komme og se et på den. Det siger du? Ja, ja. Men de skiftede den ud her jo, fordi han havde kun til Astra før. Og så blev det til 3 år, så flyttet over på 1 grad vest. Der er jo masser af Sirius også. Ja. Svenske kanaler. Ja, ja. Det er der også plads til. Ja, men altså Discovery og BBC, så tager han jo lige altså det der kort. Men TV2 kan ikke tage med. Det er også kodet om. Jeg kendte jo koderne hjemme via internettet, og så prøvede vi via fjernbetjeningen at kode det lige, så kunne lade sig gøre. Det er jo individuelt. Ja. Har du så en brænder? Ja, okay. Så du får sådan op? Så må du også kunne tage Kanal Plus. Leila, kan du ikke steppe eller et eller andet? Sådan en har den også, den her sagt. Han har en kammerat, altså netop for mange at sige, så har de jo ikke Det var der regn. Det kan være helt